Fysik opgave med kræfter. En klods med massen 400 gram trækkes hen ad et vandret ru underlag med en trækkraft på 5 Newton. Gnidningskoefficienten er 0,3. Vores opgave A lyder således. Bestem tyngdekraften og normalkraften på klodsen. Vi benytter altså de to formler, som er i det firkantede skema, og den første lyder således. F tyngdekraften lige med massen gange tyngdeaccelerationen, og F normal er lige med den negative værdi af tyngdekraften. For at finde tyngdekraften har vi ganget vores masse med tyngdeaccelerationen og omregnet vores masse, altså 400 gram, til 0,400 kg. Det fik vi så til 3,928, og det vil altså sige, at den negative værdi, altså normalkraften, er minus 3,928. Opgave B lyder på. Bestem gnidningskraften og den resulterende kraft på klodsen. For at finde gnidningskraften skal vi bruge en kraft og et gnidningskoefficient, som vi får oplyst for oven er på 0,3. Derfor skal vi bruge formlen, som står i den firkantede boks. F my er lige med my gange F normalkraft. Normalkraften fandt vi op for oven, som var 3,928. Derfor er det 0,3 gange 3,928 er lige med 1,1784. Og derfor har vi fundet den gnidningskraft. Bestem den resulterende kraft. Hertil skal vi bruge formel F res er lige med F2 minus F1. I den øvrige figur kan vi se, at F2 er 5 Newton, og at F1 er 1,1784. Grunden til, at det er minus, er fordi, at det er den modsatte kraft end F1. Derfor propper vi det ind i vores formel, som der bliver bestemt ved 5 Newton minus 1,1784 er lige med 3,8216 Newton. Og derfor har vi bestemt den resulterende kraft. I opgave C skal vi bestemme, hvor stor en acceleration klodsen vil opnå. Og vi kender vores F-res-værdi fra opgaven for oven, og vores masseværdi, som er på 0,400 gram. Så vi bruger Newtons anden lov, som noget på F-res er lige med m gange a, hvor vi isolerer vores a-værdi. Vi kan se formlen for neden i boksen. Sætter vi vores talværdier ind, vil det lyde på a er lige med 3,1784 divideret med 0,400 kg er lige med 9,554 meter per sekund i anden.